Er I klar alle sammen? Har I spændt hjelmen? 32 børnehavebørn er klar til en ny dag. Vi har prøvet 1000 gange at cykle op til Nørre Lem. For børnene her er dagene blevet specielle. Vi skal op til Klub Max op i Nørre Lem. Lige på cykel. I starten, der havde vi en del sammenstød. Og der var nogen, der væltede og sådan lidt. Men det er faktisk sjældent, der sker noget i dag. Hver dag begiver de ældste børn i børnegården sig mod den gamle Nørre Lem skole. Nogen på gåben og nogen på cykel. Når vi cykler, så er der som regel altid en, der kører forrest og en, der kører bagerst. Der er meget forskel på, hvor hurtigt børn de cykler. Turen foregår på stier og i et villakvarter, og kun en enkelt gang skal børnene krydse vejen. Og folk er rigtig gode til at stoppe, når vi holder her. Men vi går først, når vi er sammen alle sammen. De hvide, de går ned i den ende, og alle de sorte, de går op i den ende. Godt, Sigurd. Tag den fra ham. Tag den fra ham. Det er et godt rum at være mange i nogle gange. Men hockey er en god ting, det kan alle være med. Klub Max er en klub for de børn i børnegården, der skal i skole efter sommerferien. Klub Max er skræddersyet til de ældste børns behov. Jeg tænker ikke, vi sådan bare giver dem lov. Jeg tænker, vi hele tiden snakker med dem om, hvad man kan gøre, og hvordan man behandler ting, og hvordan man har muligheder. Det synes jeg, det er med den tanke i hvert fald. Godt, Jakob. Godt. Jeg tror også, de synes, det er lidt lækkert, fordi vi har en masse plads. Både ude og inde og gymnastiksal. Vi har ikke spist ude så mange gange. Det har ikke været så godt vejr. Men vi vil jo gerne være ude så meget som muligt. I Klub Max er der forældrebetalt madordning, så hver dag er der frisklavet frokost, ligesom der er for- og eftermiddagsmad. I dag står menuen på. Bare brød og salat og råbrød. Ja. Det her, det sælger godt. Rugbrød med varm leverpostej, det vil jeg gerne. Hver mandag og fredag er der rugbrød på tallerkenen, og så meget som muligt af maden er sund og økologisk. Jeg synes faktisk, de er gode til at spise det, der bliver serveret. De vil også gerne have tomatsuppe, kartoffelsuppe får vi også. Og så kan en rugbrødsmad fra køleskabet redde det meste, skulle menuen blive en tand for eksotisk. Menuen er tilrettelagt sådan, at der er i hvert fald et eller andet, de kan lide. Så der er ikke nogen, der går sulten fra bordet. Legepladsen på Nørre Lem skole er fyldt med træer, så har masser af plads til at bygge sig en hemmelig hule. Og så er der mursten og en robot derinde. Og så og masser af gryder og ting. Hvor ikke alle sådan lige kommer ind. Hvad med nogle af pigerne? Nej, kun Cecilie. Godt, Arthur. Sådan. Klub Max har også sit helt eget fodboldstadion. Ui! De har godt af at komme ud og få sig rørt, i stedet for at være indelukket. Og det er de rigtig meget ud af. Hvad står der så? Motion er en naturlig del af hverdagen. Det var et godt skud, Arthur. Vi laver forhindringsbaner til dem ind imellem os og sådan noget. Så de rigtig kan få sig rørt. Og vi har haft løbeklub og for alle børnene også, så det gør vi rigtig meget i, synes jeg. Men selv fodboldstadions og hemmelige huler kan blive ensformigt. Børnegården har sin helt egen bus, og den bliver også flittigt benyttet af Klub Max. Det giver en masse for børnene, synes jeg. De får lov at komme uden for børnehaven og komme herned og være ude i naturen, være ude ved stranden og finder en masse ting, de kan bruge derhjemme også. Hvis man kigger efter skaller, så er det heroppe. Hvis man kigger efter sten og hulsten og sådan noget, så er det hernede. Solvognen bliver også tit brugt til skovture. Børnegården har en fast aftale med Klosterheden om, at børnene kan færdes, lege og bygge i det meste af skoven. Der er nogle regler, og dem følger børnene bare. Det er ikke noget problem for dem at være herude, og det er afslappet for alle sammen. Det er ved at være slut på dagen i Klub Max, men for børnene her er det også snart slut med børnegården i det hele taget. De kender hinanden i flokken. Alle dem, de skal i klasse med, kender de så at sige. Efter sommerferien venter folkeskolen og SFO'en. Cykelturen kender de, for skolefritidsordningen ligger lige bag hegnet. Som lige kigger over en gang imellem. Vi kigger også over Stakittet en gang imellem. Vi får også besøg af SFO-børn herovre på legepladsen.
Og næste år bliver et nyt hold børn fra Børnegården fuldgyldige medlemmer af Klub Max. Vi har kunnet stille nogle krav til dem, som jeg ikke synes, at vi kan stille sammen med små. De er på vej. De er meget på vej.